Vi starter med at tage vores bakterie fra petriskålen og overføre den til et PCR-rør. Herefter kommer vi 10 mikroliter millikub H2O, som er desinficeret vand, ned i prøven. Vi putter derefter vores prøve ind i PCR-maskinen. Her der bliver prøven opvarmet til 94 grader, så hydrogenbindingerne mellem de to DNA-strenge de kan blive brudt. Prøven den bliver taget ud af PCR-maskinen igen, og så bliver der tilsat, eller så har vi så vores kogelysat nu. Og til det her kogelysat, der bliver tilsat Primermix, der er 3 forskellige, A, B og C. Der bliver tilsat Readymix i dem alle sammen, og der bliver tilsat 10 mikroliter millikub H2O vand igen. Og nu har vi så 3 prøver, hvor vi har primer A, B og C i, og de her prøver de bliver så puttet ind i PCR-maskinen igen. Nu så bliver temperaturen den bliver sænket til 55 grader, sådan så de her primer de kan binde sig til DNA'et. Så sker der endnu et trin inde i PCR-maskinen. Der sker en forlængelse. Her der bliver temperaturen hævet til 72 grader, sådan så at DNA'et det bliver forlænget. Inde i PCR-maskinen så bliver trin 1 og 2 det bliver gentaget igen. Så bliver trin 3 gentaget igen, og der er nu dannet 4 DNA-strenge. Til sidst så bliver alle 3 trin gentaget, og der er så dannet 8 DNA-strenge. Så når hele den her cyklus den er forbi inde i PCR-maskinen, så er der altså sket en fordobling af antallet af DNA-molekyler. Ved PCR har vi altså opformeret en DNA-sekvens og forlænget denne sekvens. Antallet af DNA-molekyler er blevet forøget, og nu kan prøverne loades i en gel ved en gel-elektroforese.